Halløj. Er det godt nok koldt? Er det koldt? Ja. Er det krammer, eller hvad? Det kan vi da sagtens. Du skal ikke tage dig af skærmen her. Det er et bredt billede. Okay, jeg tænker også, at skal jeg stå sådan helt... Ja, du skal sidde sådan her hele vejen igennem. Kan du starte med at fortælle, hvad hedder du? Hvor gammel er du? Hvad laver du? Er du gift? Har du børn? Har du en elsker? Ja, okay, det er lidt en jobansøgning. Ja. Jeg hedder Øtjen Kisilkaj. Ja, Øtjen? Øtjen. Øtjen. Nå, jeg tror, du hedder Øtjen. Jeg har en tvillingbror, der hedder Øskan. Har du en tvilling? Ja. Altså, er I identiske? Nej, vi er ikke enægget. Man kan godt se, at vi er brødre, det er det. Gud, hvor siger man, ikke? Jeg er 34 år. Ja. Og har en datter på 6 år og er single. Er du single? Yes. How come? Ja, tak. Det er en dating-ansøgning. Det er overhovedet ikke noget med. Nej, det er lige meget. Jeg bor i Ballerup, ikke? Det har jeg gjort, altså jeg føler mig også i Ballerup. 2050, Ballerup. Så til daglig, der er jeg også politiker. Ja. Jeg har snart været i 10 år. Hvem er du for? Jeg er for Socialdemokratiet. What? Kender du som Musa? Ja, selvfølgelig. Det er min kollega. Er det rigtigt? Mega ham har jeg jo gået i skole med. Og hvor sjovt. Ham har jeg gået i klasse med. Jeg ser meget, meget op til som min bror, og som også en politiker. Ja. Jeg er født og vokset i Skovlund, ikke? Ja. Går man stadig på skov på dem? Ja, jeg tror, han har okay mange kunder. Men det er ikke ligesom i gamle dage. Hvorfor gik du ind i politik? Det var i 2013, hvor jeg stillede op for Socialdemokratiet. Og jeg stillede op på grund af, fordi inden for handicapområdet. Det brænder jeg mega meget for. Hvorfor? Det er, fordi jeg selv har en handicap. Jeg er ordblind. Og det er en handicap. Ja. Og det har jeg kæmpet med i rigtig lang tid. Også været med til at, ligesom at sætte fokus på det. Ja. Eksempel sammen med Mathias Tesfaye. Ja. Han er også vores minister der. Han har også... Hænger I ud sammen? Nej, det gør vi ikke. Når vi ser hinanden, så hilser vi hinanden, og så er det det, ikke? Men ellers så har han også sat mega meget fokus på det, og jeg har også mega meget fokus på det i Ballerup. Så du gik ind i politik, fordi du ville gøre en forskel for ordblinde og ordblinde, handicap? Og så generelt handicapområdet, ikke? Okay. Er du fra Sivas? Nej. Jeg er tyrkisk kurder. Nå, du er tyrkisk kurder? Ja, fra Konya. Du har et efternavn, der hedder Kilic? Nej, Kisilkaj. Kisilkaj. På dansk er det Rødbjerg. Rødbjerg? Ja. Laver man gode parter på at være politiker? Nej, ikke som kommunal. Det er ikke der, hvor man laver skejs. Lad mig sige det på den måde. Jeg har også været en af dem, som har sat sig på dagsordenen nogle par gange. Men det har været en emne, man ligesom hele tiden tiger. Mm. Og tænker, det skal vi ikke snakke om, for det er meget farligt emne. Du skal passe på, hvad du siger, Jan. Jamen, hvorfor skal jeg passe på, hvad du siger? Selvfølgelig holder jeg afstand fra terroristerne. Om det er Hamas, om det er Taliban, eller whatever, hvad det er. Der skal slet ikke være tvivl om det. Men jeg holder med civilbefolkningen, og det er 100% om de er jøder, om de er muslimer, eller om de er kristen. Det betyder ingenting for mig. Civilbefolkningen er bare her. Kilderne siger indtil videre, at der er 7.000 civile børn, der er død. Mm. Altså, vi så hinanden, det kan vi sagtens sige, vi så hinanden til den demonstration, der var over. Medierne påstår, at der var kun var 10.000 mødt op. Det kan jeg som ikke professionelt sige, at der var mange flere end 10.000. Jeg var næsten grædet, da jeg skulle køre hjem, fordi det var helt rørende. Ja. Altså, jeg synes, det var vildt. At se så mange danskere og muslimer holde hånd i hånd. Og vise verden. Bare hør, det kan godt være, at vi har forskellige tro, men når det kommer til civile befolkning og civile børn, så holder vi hånd i hånd. Taler du ofte med dine forældre? Ja. Altså, i øjeblikket, der bor jeg hos mine forældre, fordi jeg er gammel lige at renovere min lejlighed, og så inden for en uge, der flytter jeg ind. Altså, relativt kunne jeg også bare male den, og så flytte ind. Nu er jeg så god til det med håndværker, jeg er selv gammel bygningsmaler, ikke? Så jeg kunne sagtens... Er der noget, du ikke kan? Ja, nej. Det tror jeg ikke. Nej! Rigtig selvglad, ikke? Nej, jeg kan det hele. Bro, jeg kan alt. Jamen, ellers så har jeg har diverse uddannelser. Jeg har den fedeste uddannelse, jeg har taget. Det er min mentoruddannelse, med specielt inden for angst. Shit. Ja, jeg arbejder meget med de unge også. Jeg synes, det er mega spændende. Når de første gang kommer hen til mig, og når man tænker, hvor de er henne i dag... Så bliver man også glad, ikke? Jamen, det er helt vildt. Jeg har haft en dansk kut, men han var mega ordblind. Og han var hos mig nogle par måneder, arbejdede, og han var en af dem, der havde givet op i hele sin liv, og han gad mere. Og så fik jeg ham trænet, og den måde, jeg arbejder på, det er ligesom at snakke med ham i øjenhøjde, i hans niveau. Stille og roligt, og så fik vi bygget om til dig, da han er højuddannet og har det rigtig, rigtig godt i dag. Jeg er konge i den familie, lad mig sige det på den måde. Selvfølgelig, det bliver man jo. Ej, hvor er det godt. Ja, fordi så. De også kan se, at du har gjort en kæmpe forskel for, for deres søn, ikke? Præcis. Tupac eller Biggie? Hvad for en? Jeg er ikke god til det der musik. Hvis vi skal snakke om musik, skal det være tyrkisk musik. Ved du ikke, hvem Tupac eller Biggie er? Nej, jeg ved godt, hvem de er, men det er ikke, altså det... Hvis det skulle være en af de to, der sætter Tupac. Ja. Hvis du var inde på en øde ø, ja. Hvad er den ene ting, du ville tage med?
Ja, godt spørgsmål. Ej, jeg ikke har telefoner, det kan vi ikke bruge til en skid alligevel. Så tag mad med, det er sådan begrænset, hvor meget man ligesom... Er der signal derovre? Det er bare mere... Det. Okay, det blev bare sådan, er der signal, kan jeg købe... Men nu tænker jeg taktik, taltid, er der en kiosk, er der en pizza? Du tænker, der er en pizza hver hjørne, jo. Det ved jeg ikke. Det kan godt være. Det kan være, at jeg tager måske Koranen med. Så kan det være, at jeg bliver en rigtig god muslim. Måske tage en tandpasta med eller en eller anden. Jeg ved det ikke. Jeg synes, den er svær, fordi er du vimmer, man er afhængig i mange ting. Men der er fred på den her ø. Nå, det er party. Åh, oh, okay, så er det min datter, 100%. Der er ikke så meget diskutere. Du må gøre den ø lige til, hvad du vil have, jamen, det skal være. Så er det min datter. Græder du meget? Jeg vil ikke græde, men tårer i øjnene, det er. Er det rigtigt? Ja, jeg er sådan rigtig følsom en. Jeg bare sidder og ser en film, så kan jeg bare sidde. Jeg har vidt rigtig mange personer. Ja. Jeg er også, jeg vil ikke kalde præst, men jeg er en giftefod, jo. Det er det fedeste at være politiker. Når man skal vime, så det er meget, meget følsomt område, jo. Mm. Så det med, at de bliver helt glade for hinanden. Ej, jeg står bare sådan, du er nødt til at holde dig. Du kan ikke stå så og tude. Så du kan også, du kan ikke stå og tude, mens du viger folk. Det holder ikke, jo. Og nogle gange er det sådan, at iskold, og nogle gange står bare sådan en, kigger så på loften bare... der. Hold det kæmpe loft, de har, ikke? Ja, det er lidt vildt. Hvis du ikke skulle være politiker, hvad skulle du så være? Selvfølgelig, hvis jeg kunne på et eller andet tidspunkt være direktør for en virksomhed. Mm. Så kan jeg love dig for, at jeg viser dagsordner, og så kan jeg love dig for, at jeg viser vækst. Så det vil jeg være. Det vil jeg være god til. Ja, det vil jeg synes, jeg er. Hvis dit liv var en film? Ja, en film. Okay. Hvad ville din introsang så være? Kurt i København. Det, der betyder mest for dig, for din... hvad skal man sige, politiske dagsorden. Hvad er det? Det der jeg brænder meget, meget for, det er helt klart handicapområdet. Det er noget, jeg har brændt for i snart 10 år, og det gør jeg stadigvæk. Det er også det, der har gjort, at jeg har stillet op. Mm. Og jeg er selvfølgelig mega stolt af, at jeg har sat det på dagsordenen. Og jeg er også mega stolt af, at vi som kommune i Ballerup, når man kigger procentmæssigt, at vi går kun én vej, og det går nedad. Mm. Vi får ikke flere ordblinde. Og det er ikke, fordi vi ikke tester flere. Det gør vi. Vi er en af de kommuner, der at sætte ordblindhed på dagsordenen. Så jeg synes, det er mega fedt, og jeg er mega stolt. Hvis du skulle give et råd til folk derude, hvad ville det så være? Så vil jeg bare sige, prøv at høre alle sammen, lad os nu holde i hånd i hånd, og det er lige meget, hvilken region vi er fra. Om vi er danskere, om vi er muslimer, whatever vi er, om vi er jøder, eller hvad fanden vi er. Undskyld, jeg banner. Mm. Fordi, det må du godt her. Vi fokuserer på den vildeste ting, og nogle andre mærkelige ting. Lad os nu bare holde i hånd, og så vise verden, hvilken befolkningen vi er i Danmark. For vi er en af de lande, der er gladest. Er det ikke det, de har lavet i et land? Lykkeligste. Vi er det lykkeligste. Det vil jeg råde folk til. Lad os nu bare vise verden, hvem vi er som danskere. Prøv her, det var en dejlig oplevelse at have dig med. Lige måde, det var fedt. Det var pissegodt. Vi ses. Jeg skal nok hilse ham. Ja, hils lige Musa. Du skal fortælle ham en ting. Ja. Dengang vi var unge, der måtte han jo ikke fjerne sit overskæg. Nej, det er rigtigt gjort. Det måtte jeg ikke. Det måtte du heller ikke. Så var vi på tur i Holland, og så fik vi ham til at fjerne sit overskæg. Nej, det skal jeg sige til ham i dag. Det skal jeg sige, så sige til ham. Så det er en lille historie om Musa. Vi snakkes. Det gør vi. Altså, du er velkommen til Ballerup, så ringer du bare. Det gør jeg. Hej.